Det, jeg er blevet informeret om sammen med udvalget, er, at der er en medarbejder, der har lavet noget, der absolut er på den forkerte side af det, man skal foretage sig, og dybt uacceptabelt, og derfor er bortvist, og der sker en politianmeldelse. Mm. Giver det her anledning til noget sådan politisk i forhold til oprydning i forvaltningen? Jamen, altså, det viser jo, at i hvert fald, at vi har en direktør, som griber til strakshandling, når ting kommer frem, og vi forhåbentlig også nu har fået en kultur, hvor sådan nogle uregelmæssigheder ikke kan lade sig gøre, fordi det, jeg måske nok er allermest chokeret over, det er, at det har kunnet foregå siden 2012 mindst. Det er i hvert fald rigtig mange år. Og det tyder jo på, at det her med at få skabt en anden kultur og få ryddet op, som vores direktør jo har sat meget fokus på, siden hun startede, det også har været en nødvendighed. Men man kunne også sige, at det har kunnet foregå siden 2012, uden det er blevet opdaget. Det vidner om, at der måske ikke er så godt styr på, hvad der foregår i byggesag. Jamen, der er ingen tvivl om, at det her det er helt forkert, og jeg er dybt chokeret over, at det har kunnet foregå så længe. Og det understreger jo netop også behovet for det, vores direktør jo har sat fokus på fra dag 1, hun kom, nemlig at få ryddet op og få skabt en anden kultur, og dermed er det her jo også kommet frem. Og jeg kan så sætte pris på, at i det øjeblik, de har fundet uregelmæssigheder, jamen der er de også begyndt at handle og grebe hurtigt til handling. Og jo også truffet den beslutning, at lige så snart det var muligt, jamen så er forvaltningen også åben over, hvad er det, der sker. Så direktøren, hun står i hvert fald i front for at rydde op, og det har jeg stor tillid til.